Mit navn er Johannes. Nå mig. Nå Mette. Ja. Det tager at spørge dig. Mads. Hvorfor har du taget med os ud at sejle? Man kunne gøre den virkelig lang, den her historie. Mads, hvad har dit formål været med turen? Mit formål, det var at komme ud og prøve noget nyt. Og prøve at flytte min egen grænser lidt og udfordre mig selv. Og prøve noget, jeg ikke havde prøvet før. Kom lidt ud af min comfort zone. Og så tænkte jeg, det her med at prøve at tage ud og sejle, det lød som en fed plan. Det havde jeg gået og fiflet lidt med i et halvt års tid eller sådan noget, og gået og tænkt på. Og så helt tilfældigt en dag, så stod jeg på jeres opslag på en eller anden gæstegruppe på Facebook. Og var med til et af gæstemøderne. Og så kom det i stand derfra. Og så var jeg allerede solgt efter det første møde der. Så jeg tænkte, det skal jeg bare ud og prøve det der. Så formålet var at komme ud og rejse ud og opleve på en anderledes måde, end hvis man rejser med fly, eller hvad man ellers rejser med. Maj, hvad har dit formål med turen været? Jamen, mit primære formål med turen var at lære at sejle. Og så det lidt sekundære mål, eller måske lige så vigtige mål, det var sådan at komme ned i gear. Jeg har levet en ret hektisk hverdag hjemme i Danmark, hvor jeg har haft gang i tusind ting. Så den frihed, som jeg har hørt mine forældre snakke om fra deres sejlertid, og det niveau, altså, eller det gear, man er i, når man lever på en båd, det var helt sikkert det, jeg sådan håbede på, jeg ville møde. Helt simpelt kort er det for at få noget eventyr. Jeg gik ud af gymnasiet sidste sommer, og har været en sæson på ski, og har bare haft brug for noget eventyr og noget hverdag, som ikke var arbejde fra 8 til 4. Har du fået det ud af det, som du havde håbet, du ville få? Ja, det vil jeg sige. Jeg håber, jeg ville vokse som menneske og lære noget nyt, og lære mig selv bedre at kende. Og det synes jeg, jeg har gjort. Synes du så, at du har mødt det? Ja, det synes jeg. Men det var måske også, fordi jeg havde indstillet mig så meget på, at det var det, jeg gerne ville. Det tog mig ikke særlig mange dage, og det overraskede mig egentlig, at jeg kunne gå fra så hurtigt et tempo. Sådan bare også dagene op til. Altså, der var super meget om ørerne. Og så til at bare overgive sig fuldstændig. Og det samme med, at fik fødderne ombord på Moana, så ja, var det bare ligesom om, at der var bare plads til, at man bare laver det, man har lyst til i morgen, og at sådan, man tager ting, som de kommer, og ikke rigtig herre over, hvor meget man kan nå. Så det her, det har været en helt vildt fantastisk måde at komme væk fra hjemme på, og det har været rigtig sjovt at prøve at gøre det ombord på en båd. Og så at det lige var Moana, gjorde det jo bare kun bedre. Hvad har været det bedste på turen, og hvad har været det værste på turen? Det bedste har nok været at lære de mennesker at kende, som jeg har lært at kende på turen her. Både dig og Michael og alle de andre gæster, der har været med i løbet af turen. Det har nok været den fedeste oplevelse. Og så hele oplevelsen med at krydse Atlanterhavet, var jeg sådan lidt muggen ved i starten. Ikke fordi sådan, jeg var bange for det, men mere sådan, at jeg tænkte, det er alligevel ret stort at krydse et halvt Atlanterhav og være til søs i 10 dage. Sådan der. Men da vi så kom i gang, så var det bare, det var jo ikke anderledes end alle de andre dage, vi havde sejlet. Det var bare, vi sejlede bare, ligesom vi hele tiden havde gjort. Så der var ikke noget farligt ved det. Det virkede bare sådan på facaden og sådan set hjemmefra, virkede lidt farligere, end det var. Hvad har været det bedste på turen indtil nu? Den er jo ikke slut endnu. Nej, det er den ikke. Det bedste på turen, det har helt sikkert været de 9 eller 8,5 eller hvor meget vi havde dage fra Plymouth til Punta Delgada i Azorerne. Jeg synes, det var helt ubeskriveligt fantastisk at måtte overgive sig så meget til
at man bare sådan måtte indstille sig efter vejret, og sådan, man finder lidt ud af, at det er sådan både følelser og kroppen og aktiviteter, men man kan overskue det. Det er fuldstændig afhængigt af, hvordan bølgerne og vejret og vinden er, og sådan, og det synes jeg var helt fantastisk. Og det der med ikke at have kontakt til omverdenen overhovedet, det var bare virkelig befriende og virkelig fantastisk. Det bedste ved turen. Jeg tror, at nogle af de bedste ting, det har været at møde de mennesker ombord. Og prøve at være en del af deres hverdag. Og blive inviteret indenfor i to menneskers liv. Og deres rejse og deres drøm. Det har været helt vildt fantastisk at få lov til at komme ind i den verden. Ja, det værste på turen. Det værste har nok været de relativt få dage, hvor jeg har været søsyg. Det vil sige, da vi sejlede fra Køge til... Hvad var det, vi sejlede den første dag der? Fra Køge til et eller andet sted længere sydpå, Sjælland. Ja, hvor er den her? Møn. Ja, dernede. Det er også lige meget. Men den dag, og så de to første dage på Atlanta havde der, efter vi havde ikke stille i en uges tid i Plymouth, de var ikke ret sjove. Men ellers har alt været nice, synes jeg. Jeg ved ikke, om der har været noget, der har været det værste. Altså, det var helt forfærdeligt, da jeg troede, jeg skulle hjem. Hvad havde du mindst rundt om? Altså, jeg har lige haft sådan en lille, nu tre dage, hvor jeg har faktisk savnet at være derhjemme. Og savnet mine venner, og sådan, jeg savnet den der hverdag, som jeg har flygtet lidt fra. Jeg begyndte at mærke nu, at fordi at så min tur den er blevet forlænget så meget som den er, så er det jo, så skal jeg jo også begynde at forholde mig til sådan nogle helt andre ting, som sådan noget hjemvej, og hvad er det egentlig, hvorfor skal jeg være her så langt væk fra alle mine gode venner og veninder så længe? Så det kan jeg sådan mærke, at jeg begynder at kunne mærke lidt nu, men jeg synes igen, at sådan de følelser er også en del af det, og jeg tillader mig også at have hjemvej, fordi det betyder jo, jeg er ikke sådan flygtet fra noget, jeg er glad for min hverdag derhjemme, og det er rigtig rart at mærke, at der er noget, jeg glæder mig til at komme hjem til, men jeg glæder mig også rigtig meget til bare at være lige her. Hvad har overrasket dig mest, sådan både på godt og ondt? Overrasket mig mest. Noget, du har tænkt ville være anderledes, end det var? Jeg havde tænkt, at vi skulle leve sådan rent mad-wise anderledes, mere primitivt, havde jeg forestillet mig, mere dåseagtigt, mere... Ja, vi synes bare, vi har levet helt vildt godt, sådan vi har bare levet, ligesom vi har gjort derhjemme. Det er måske også, fordi vi har haft mig med, ja. Som er god til at lave mad og sådan noget. Vi har ikke lidt nogen nød. Vi har fandme haft det godt og spist meget. Jeg havde også regnet med, at jeg ikke skulle spise chokolade og slik og sådan noget i 2 måneder. Det holdt heller ikke, eller drikke chokoladedrik i 2 måneder. Det har ikke holdt overhovedet. Så det havde jeg faktisk regnet med, at det ville være lidt anderledes. Men det er nok lidt afhængig af, hvem man sejler med, tænker jeg. Nogen er måske mere sådan restriktiv med det end andre. Det er jo meget, hvad man gør det til, hvad man har lyst til, kan man sige. Ja. Der er ikke så mange begrænsninger, som folk måske tror. Nej, det er det. Men det er også, tænker der er nok begrænsninger for, hvad for noget slags mad, man kan lave i et køkken på et skib. Det synes jeg ikke, der har været, altså. Slet ikke med mig. Nej, slet ikke med mig. Jamen, vi har trods alt lavet steg og bernæssauce og helt pivetøjet en aften. Så, man kan lave. Hvad har overrasket dig mest på turen, på godt og ondt? Det har overrasket mig lidt, at vi har er faldet så godt i hak, tror jeg. Altså, og dog, det... Jeg tror godt, jeg ved, at jeg er typen, der sådan passer godt ind og er god til at få nye venner, men det er sådan, altså, at det er faldet så godt i hak og klikker så godt, det synes jeg har været meget fantastisk. Er der noget, du gerne vil have vidst, inden du tog afsted, som kunne have gjort turen bedre eller bare strandet? Du tænker, du ved noget, som det havde været nice at jeg vidste, at jeg skulle have sat mig mere tid af til at sejle. Men jeg vidste ikke på forhånd, at jeg godt kunne lide det. Så du skulle have haft den længere til sig sådan, så du kunne være blevet. Ja,
skulle lige have haft 4 måneder mere i den stil. Ja, men må vi se. Det kan være, at det kommer tilbage igen senere på et senere tidspunkt. Nå, men det leder mig jo lidt til det næste, om det var noget, du synes, der manglede på pakkelisten. Jeg ved ikke, om det var noget, der manglede, fordi det stod der jo, at man sådan skulle have et regnsæt med, men jeg tror, for mig skulle det nok have været specificeret, at det skulle være et rigtig, rigtig godt sæt regntøj. Ja, ja, det var vildt. Fordi sådan, ja, altså, at det er bare salt er bare værste fjende på havet, altså, og det var jeg ikke klar over hjemmefra. Jeg synes ellers, jeg har forberedt mig rigtig godt. Jeg har virkelig læst op på følelser og sejlerblogs, og hvordan kommer man til at have det. Og mange af tingene var jeg rigtig godt forberedt på. Men lige hvordan salt sådan kan have en påvirkning på alt. Det var jeg lidt, ja. Hvis du blander vand og salt, så bliver det rigtig nederen. Ej, men sådan, men ja, det var bare, når noget bliver vådt af saltvand, så bliver det ikke tørt igen. Så derfor så skal man have noget rigtig, rigtig vandtæt regntøj. Og så når man lukket i alle ender, så der ikke kommer noget ind. Og det tror jeg måske bare, det ved jeg gerne have vidst. Og det er en ting, som man skal huske, at man skal også have varmt tøj med til, når man har nattevagter. Så når man sidder bag roret og ikke rigtig laver noget andet end bare holde øje med vind og vejr, og hvor man sejler båden hen, så er det rigtig rart lige at have en halsedisse, en hue, noget over ørerne, en rigtig varm sweater og noget vindtæt, en jakke, regnjakke. Jeg har selv haft skiundertøj eller udenundertøj med. Uld er rigtig godt. Så har jeg haft et par gode uldsokker, min gummirøjser, en varm trøje og så sådan en windbreaker, sådan en ja, noget til at tage vind, og så har jeg haft min regnjakke eller mit regnsæt udover for ligesom at tage, hvis der kom noget vindpjask eller hvad hedder det, noget vandpjask. Så det skal være varmt. Der skal være noget varmt med i den kuffert der, ellers så kan jeg godt ja. Det kan godt være koldt, når man sejler. Det kan godt være rigtig koldt, når man sejler. Specielt, når man sejler fra Danmark. Men sådan nogle, sådan nogle små ting, også personlige ting, som man tænker. Jeg har haft et billede med af mine allerbedste venner. Det er rigtig rart at have med. Så man også, selvom man prøver at komme væk fra det hele derhjemme, så lige kan blive mindet om, at der er altså nogen, der holder af dig derhjemme. Er der noget, du synes, det kunne have været nice lige at have pakket med, når du havde med hjemme på Danmark? Som du ikke lige havde tænkt over? Nej. Det er ikke lige umiddelbart. Tænker du, at du har savnet? Det synes jeg faktisk ikke. Nej. Okay. Det jeg har haft alt, hvad jeg har brug for. Jeg har faktisk haft for meget med. Alt for mange t-shirts og alt for mange underbukser og sådan noget. Ja, så for meget også, jeg kan ikke finde nogen af dem nu overhovedet. Jeg aner ikke, hvor noget af det er henne, men jeg har i hvert fald ikke brugt til alt meget af det. Så det er her nok et eller andet sted. Det dukker nok op, når vi skal pakke. Ja, det håber jeg. Hvordan har tidshorisonten været? Det er jo lidt mærkeligt spørgsmål at stille dig. Det er sjovt, fordi jeg har tænkt ret meget over det de sidste par dage, at jeg har kunnet mærke på både Mads og Johannes og også på Mathias og Grine og Lars, at sådan, de virkelig har rykket så meget, og de har fået gjort sig nogle gode tanker, og har sådan, ja, i den grad kommer hjem med noget nu, ikke? Og jeg føler sådan kun, at min rejse og min udvikling, den er lige ved at starte. Men jeg vidste også hjemmefra, at selvom det her kun var 2 måneder, så skulle jeg mere. Så var min rejse ikke færdig med det, så tidshorisonten, det er jo alt for lidt med 2 måneder. Mm. Det er meget bedre med 8. Og det skal jeg så heldigvis. Ja. Er der noget, du vil sige i forhold til tidshorisonten? Hvordan synes du, 2 måneder, de... 2 måneder? De passer. Er det for meget eller for lidt? Det tror jeg passer meget godt. Jeg kunne godt tage 2 måneder mere. Nå, men det sidste har du egentlig svaret lidt på, men hvordan har tidshorisonten været? Har det været passende eller for lidt tid eller meget tid? Lidt for lidt tid, tænker jeg. Men ja, det kommer så ud an på, hvad man vil med det. Men altså, jeg ville gerne finde ud af, om jeg kunne lide at sejle, om det var den måde at rejse på, var noget for mig. Mm. Og det fik jeg bekræftet, at det var det, og så betød det bare, at så havde jeg bare lyst til at gøre det mere. Mm. Så, men hvis det bare er for
en sommerferietur, så tror jeg måske 2 måneder er rimelig tid. Men for mig måtte det gerne have været længere. Ja. Er der anden feedback, du gerne vil give, eller noget, du synes, vi skal vide, eller gerne vil gerne? Jeg tror, man skal indstille sig på det med at være social. Ikke bare, at man skal vide, at man skal være god til at hele tiden være ops på hinanden, men også sådan, det fungerer bare ikke, det fællesskab, hvis man ikke hele tiden tænker over, hvordan kan jeg ligesom gøre de andres dag nice. Det sådan, hvis man skal vaske tøj, så er altid lige sådan her, de andre, I skal have noget med. Sådan, det fungerer bare meget bedre, når vi hele tiden er opmærksomme alle sammen. Og det gælder egentlig også, når det er den anden vej rundt, at man lige i dag har jeg det ikke så nice, så er det rigtig vigtigt at få i tale sat og sagt højt. Fordi det er svært at være, altså når man er så tæt, så bliver man bare til sådan en enhed. Og jeg har sgu arbejdet rigtig meget på sådan at få skilt mine følelser fra den masse af følelser, der er på båden. Og det er noget, jeg synes, jeg bliver bedre til, og det er virkelig en god øvelse. Men det er også noget, altså det er virkelig noget, man skal være opmærksom på, at vi er så meget sammen, så man skal sige højt, når man sådan, hey, i dag, der har jeg det lige lidt mærkeligt, fordi alle de andre kan mærke det. Ja. Det er fuldstændig uundgåeligt at mærke, når der er en, der har det lidt mærkeligt. Og så er det bare fedt, når man sådan lige kan sige det højt. I dag har jeg brug for at bare gå en tur for mig selv, eller i dag har jeg brug for... I skal bare lige vide, at jeg har lige fået en sms hjemmefra, og det er sådan lidt noget andet. Og det, så kan man parkere det, ja, så ved man. Det synes jeg, vi blev rigtig gode til her til sidst, men det var helt sikkert en udfordring til at starte med, at vi skulle lige finde ud af, at det der med at få i tale sat sine følelser, det er faktisk rigtig, rigtig vigtigt, når man er sådan. Ja, for man kan tæt. Måske godt have tendens til bare at blive stille. Ja, og man tænker, okay, nu tager jeg lige lidt hensyn til de andre, ja, og jeg trækker mig lidt. Men det kommer til at virke sådan lidt modsat, fordi de andre tænker sådan, hvad er der? Så er det meget nemmere, hvis man bare lige sådan, jeg siger, jeg har ondt i maven, jeg er ældre. Jeg har fået en sms hjemmefra, jeg savner dem her meget, eller sådan. Det er meget nemmere for alle at forholde sig til, når man får meldt ud omkring, hvordan man har det. Jeg kan kun være enig. Er der andet? Nej. Det er bare rigtig nice. Jeg er helt vild med at være ombord på Manna, og det er fedt hver dag, og det er fantastisk hver dag. Og jeg glæder mig til at lære nogle nye mennesker at kende nu med det næste togt, og det har været hårdt at sige farvel til dem, der lige er taget hjem. Men sådan, ja, dem, der er på vej herude, de skal bare glæde sig helt vildt, og så skal de tænke over hjemmefra, hvad deres livretter er. Hvis man har lyst til, at nogen laver sushi, så skal man tage tang med. Det er svært at opdrive. Og hvis man er helt vild med risengrød, og det er man, fordi det er virkelig nice at få herude, så skal man tage grødris med. Og nogen kan godt lide råbrød, så skal de tage en råbrødsblanding med. Fordi sådan, vi har haft rigtig gode muligheder for at proviantere, men det fortsætter ikke med at være sådan jo. Altså, England var nemt, og Holland var nemt, og sådan, men her der begynder det allerede at tynde lidt ud, og det bliver kun værre for nogle ting. Så, ja. Nej, jeg glæder mig til at møde alle dine nye gæster. Ja. Og vi har også, du har introduceret mig til et udtryk, yeah, eller til et hashtag. Et hashtag, ja. Hashtag another best day. Ja, yeah. Det kan jeg godt lide. Ja, og sådan har vi det. Another best day. Hver dag er en rigtig god dag. Totalt yndlingsdag. Totalt yndlingsdag. Tak, Mike. Og det sidste er bare, om du har noget andet. Har du noget andet feedback? Noget, du tænker, gæsterne, nye gæster? Nej. Jeg tænkte, at som gæst, at det er jo ofte, at man ikke kender dem, man skal ud og sejle med, der ejer båden. Der vil jeg bare sige, jeg synes, jeg har været mega heldig med at finde nogle ejere, som var mega nice, og som jeg virkelig kunne godt sammen med, og som jeg virkelig sådan, er blevet gode venner med. I forhold til, man kunne sagtens have været, jeg kiggede på mange forskellige både, som søgte gæster, og man kunne sagtens have fundet nogen, hvor det bare ikke fungerede særlig godt socialt, eller hvor man ikke sådan, umiddelbart synes super nice om ejerne, eller whatever. Så jeg tænker bare, jeg synes, jeg har været virkelig heldig med lige at ramme en båd med en nice besætning på. Så. Det er bedre for, ja. Det er meget værd. Jamen, så har jeg ikke mere. Tak. Så for det. Men jeg har haft en rigtig fed tur, og jeg håber, at alle de får en rigtig nice tur. Det er godt. Er der andet, du vil sige? Andet, jeg vil sige? Anden feedback, eller andre oplevelser, du vil give videre? Hvis I ser en val, så skal I bare hoppe i, fordi det glemte jeg.